Modtageren af aftens anden stjernedrøjspris år 2014 er Johanne Louise Schmidt. Anne-Louise Schmidt er kun 30 år gammel. Hun blev uddannet fra Statens Teaterskole i 2009, men havde allerede inden fanget anmeldernes opmærksomhed. Første gang jeg så Johanne-Louise Schmidt, der var hun stadig elev ved Statens Teaterskole. Det var i Grønnegårds Teater, hvor de spillede en Holberg-forestilling udenfor. Man så med det samme, at her var der et talent, som var ud over det sædvanlige. Der var en spilleglæde og et humør under de der røde krøller, som, hvor man med det samme tænkte, hende der, hende kommer vi til at se mere til. Jeg husker allerbedst Johanne for altid ville arbejde. Jeg var dramalærer på teaterskolen, og nogle gange sagde den gamle lærer, vi tager lige 10 minutters pause, efter vi havde øvet 3-4 timer. Så sad Johanne og trummede med fingrene, og efter et par minutter sagde hun, skal vi ikke ind igen? Skal vi ikke arbejde videre? Hun ved, at Løvborg har drukket sig meget, meget fuld. Så ved hun, at han har holdt en tale for Thea. Jeg tror, at det, der kendetegner Johanne, er, at hun, udover at have stort talent, en lyst, en vilje, så har hun også den smerte og den sårbarhed, der skal til for at kunne gestalte noget, der er væsentligt. Du er godt nok morgenfrisk. Ja. Lars Mikkelsen spillede over for Johanne Louise Schmidt i hendes debut i 2009. Det var i forestillingen Libertineren på Grønnegårds Teater. Jeg husker hende bedst for, at hun kunne komme med et bud, som alle vi andre stod og tænkte på. Det var helt vidunderligt. Det er helt, som det skal være. Og hun så sagde, nej for helvede, altså. Det ved jeg ikke finde ud af. Hvorfor er det, vi har lyst til at kigge på nogen og ikke på andre? Jeg kan bedst beskrive det ved, at der er et særligt kraftfelt eller energifelt eller en vilje til at stå på scenen, når man står der med begge ben og har ret til at stå der, og det tvinger man igennem. Og man var aldrig i tvivl fra starten med Johanne Louise Schmidt, at hun havde ret til at stå på scenen. Det bliver spændende at få publikum på. Han har prøvet i så mange uger. Jeg tror, at skuespil for Johanne er at prøve at forstå livet og sig selv. Jeg tror, det er at undersøge, hvorfor er jeg, hvem jeg er, og hvorfor er jeg her, og kommunikere til andre mennesker. Man glæder sig til at spille, men man glæder sig virkelig også til, det er over. Hvad er et lille skub prismæssigt? Der er jo både et boost for selvtilliden og også på bankkontoen. Så og det har man brug for, når man laver teater i Danmark. Det har man bare. Dig, der brød med mig. Ja, da der pludselig kom virkelighed ind i forholdet, Ejla. Jamen, jeg ser Johanne, at hun fortsat skal udvikle sig, og det bliver sikkert både på film og på tv. Nu har hun jo fået en stor filmrolle, så hele Danmark kommer til at møde hende. Ja. Jeg tror, hun bliver en, som vi alle sammen lærer at kende. Og Gud har hun fortjent det. Altså, det er sgu vidunderligt talent. Det er godt set, vil jeg sige. Det er skide godt set. Modtageren af Stjernedrysprisen 2014 er Johanne Louise Schmidt. Johanne Louise Schmidt har kun omkring 5 år bag sig som uddannet skuespiller. Alligevel har hun formået at manifestere sig som en af sin generations mest spændende og vidtfavnende scene- og teaterkunstnere. Hun imponerer med sin stærke udstråling og sit fine, intense fysiske skuespil, der rækker helt ned til de bagerste rækker. Schmidt er en kompromisløs scenekunstner, der regnes for et af de største talenter i dansk teaterliv, men som om kort tid også fremviser sin kunde i spillefilmsregi, og derfor får mulighed for at få et endnu større publikum. Vi håber, at Stjernedrøjsprisen vil inspirere Johanne Louise Schmidt til at folde sit talent yderligere ud. Endnu en gang, stort tillykke.
Ej, mit hjerte, det banker helt. Jeg er simpelthen så glad. Jeg er simpelthen så glad og stolt. Tusind, tusind tak til kronprinsparet. Jeg er meget beæret over, at I har set mig og haft lysten til at følge mig siden, at jeg er blevet uddannet. Det er en stor gave for mig at få lov til at modtage den her store anerkendelse. Og det gør virkelig, at jeg får endnu mere mod og kraft og lyst til at udforske det her fag, som jeg elsker så inderligt højt. Ja. Og jeg vil sige en stor tak til Bikubenfonden for jeres tilstedeværelse i dansk kulturliv, til juryen. Og så vil jeg sige en stor, stor tak til alle de mennesker, som har givet mig mulighederne for at få lov til at arbejde. Og for alle mine dygtige og fantastiske kollegaer, Statens Teaterskole, alle mine vidunderlige lærere der. For uden dem, så vil jeg ikke stå her i dag. Til sidst så vil jeg også sige en stor tak til min dejlige kæreste og min familie, som altid er der og støtter mig, når det er, at jeg tvivler på mig selv, og jeg synes, at det hele kan være så hårdt, men alligevel så kan de føre mig vejen til scenen og alle de andre ting, jeg skal gøre. Endnu en gang, tusind tak til kronprinsparet. Det er virkelig, virkelig sødt af jer. Det er det virkelig. Ja. Tusind, tusind tak.